Vores volumenflow er den inerte komponent. Det må være det samlede volumenflow, 5.000 kubikmeter per time. Og så gange med 1 minus molbrøken af den overførte komponent. Jeg synes, han er rigtig dygtig, og det er han, fordi at han er rigtig god til at lære fra sig. Jakobs undervisning er super rar, fordi at han er ekstremt pædagogisk. Han går også op i, at vi ligesom er med og synes, det er interessant. Så G-mærke, det er volumenflowet gange 1 minus molbrøken af vores overførte komponent. Jeg synes aldrig, jeg har fået så meget ud af en forelæsning, som jeg har gjort ved hans. Altså hans måde at formidle stoffet på. Altså det er helt fantastisk.